Venner, hvad kan gå galt her? Absolut ingenting. Lad os gå ned. Sådan. Og så skal vi bare lige ud. Det er lidt svært at stige op aflands. Så kommer vi hele vejen herover. Ja, ja, prøv lige. Ah, au, au, au. Hej så sammen og hjertelig velkommen til endnu en episode inden fra Pontus Plus Plus serveren. Og i sidste episode, der fik vi altså gjort ham her, den søde gut, der står hernede, ham fik vi gjort glad og fredelig. Og så fandt vi ud af, at han skulle have et navn. Og jeg spurgte jer også, om I ville have, at jeg skulle bygge et hus til ham. Og det var der selvfølgelig, eller heldigvis kan man næsten sige, det var der rigtig mange, der gerne ville have, at vi skulle gøre. Og jeg spurgte jo efter et navn til ham, og der kom også rigtig mange gode. Og jeg er glad for, at der kom så mange gode, fordi vi har nemlig nogle flere derovre, som vi også kan navngive. Men til at starte med, så tror jeg, at vi navngiver ham her. Og det navn, jeg synes, gav allermest mening, det var simpelthen herre pegefinger. Fordi, prøv at se, altså det er nærmest uanset, hvor jeg er henne, så peger han på mig. Altså, hvad peger du på? Har jeg gjort noget? Har jeg toiletpapir under skoen eller et eller andet? Har din mor aldrig fortalt dig, at det ikke er pænt at pege, eller hvad? Det tror jeg ikke, der er nogen, der har fortalt ham. Men derfor har jeg simpelthen valgt, at han skulle hedde herre pegefinger. Og så var der også en, der skrev, at jeg kunne kombinere det med, at jeg skulle bygge Firgrove fra Star Stable, som jeg jo havde planlagt at bygge heroppe. Og det er en god idé, men jeg ved ikke, jeg har skiftet lidt mening omkring det der med at bygge Firgrove, fordi det kommer til at tage enormt meget tid og overskud at skulle sidde og kigge frem og tilbage og prøve at få det til at passe ind i Minecraft. Og så er det også bare, hvis man skulle bygge muren rundt om. Lad os se, at vi skulle bygge muren. Den består af sådan nogle træstammer, der bare går lige op, lige ved siden af hinanden. Og hvis jeg skulle gøre det her, så ser det jo ikke pænt ud. Så jeg tænker, at vi godt kunne bygge en by med en stil, der minder om det, men hvor det er lidt pænere, og det måske ikke er perfekt blok til blok. Altså, så vi stadig bygger Firgrove, men det ikke bliver sådan en præcis kopi. Og der tænker jeg egentlig godt, at jeg kunne lave en mur rundt om, og så kunne vi lave en vandelevator ind i byen, og så kunne de der bare blive spyttet op, og så kan de komme ind, men de kan ikke komme ud igen. Jeg ved faktisk ikke, om de kan åbne døre. Kan de det? Stop med at pege! Jeg går. Det ved jeg faktisk ikke, om de kan. Men der er jo også lidt højdeforskel herinde og sådan noget, og det tænker jeg også lige, at jeg skal have fikset. Det bliver eventuelt noget med bare at sætte en jordplade hele vejen herfra, fordi jeg gider ikke fylde det hele ud. Det tager så lang tid. Men jeg vender lige tilbage, når jeg har sat den her jordplade, og så må vi se, om vi kan få bygget en rigtig flot bymur rundt om byen. Okay, nu har jeg simpelthen fået gjort det hele en lille smule mere flat. Jeg har simpelthen fyldt hele det her hul ud, og hold nu op, det har taget lang tid, mand. Men så tænker jeg jo, at jeg skal have et hegn rundt om. Og eftersom, at det ikke rigtig kunne lade sig gøre med de blokke, som jeg har herovre i den her barrel. Hallo, kom lige med. Kom lige med en gang. Så altså, hvis jeg skulle gøre det, som det var i Firgrove i virkeligheden, eller ikke i virkeligheden vel, men i Star Stable, så skulle det bare være sådan her. Og det er bare sådan lidt kedeligt, og så måske den ene er lidt højere end den anden eller et eller andet. Jeg tænker, det er kedeligt. Så hvis vi kunne lave en mur, måske endda lidt højere end det her. I don't know, 4 blokke høj måske. Og så med fence imellem. Kunne det ikke se ret fint ud, hvis det bare var lock, fence, lock, fence, hele vejen hen? Det tror jeg faktisk, det er sådan, vi prøver at køre det. Og i Firgrove, der har vi lidt sådan en indgang, der er formet som, altså sådan her-agtig. Ja, og så går murene her udenom. Og så skal man sådan, hvis man kommer ridende her, så løber man ind her, og så rundt om her og sådan. Men den slags indgang kan vi jo ikke rigtig have, fordi så kan de bare flygte, alle de her pillagers. Jeg ved ikke, hvad skal vi kalde dem egentlig? Skal vi ikke sige, at nu de, når de ikke har noget våben, så kan de være munke eller et eller andet? Jeg synes ikke, pillagers, det lyder så fredeligt og hyggeligt. Men der var faktisk også noget, jeg opdagede. Det er faktisk noget, der gør mig lidt ked af det. Fordi i sidste episode, der navngav jeg ham her, hvad skal han hedde? Og det skulle jeg simpelthen også have gjort ved de andre, fordi altså, tamme pillagers. Hvis ikke det bliver navngivet, så forsvinder de, fordi jeg havde, hvor mange var der? 6 stykker eller sådan noget hen i den her. Og da jeg loggede ind i dag, der var de der, fordi at de var der sidst, jeg loggede ud. Men så var jeg lige hen og kigge, og nu er de altså væk. Og jeg har stået så længe og få dem til at bruge deres pil, og det er simpelthen bare spild af tid, fordi nu er de væk. Så når jeg gør det her en anden gang, så skal jeg altså huske at navngive dem med det samme. Men så er det jo godt, jeg har fået en hel masse gode navne af jer, så kan jeg bare bruge dem. Men det betyder, at der altså indtil videre kun er én beboer til byen. Og det er jeg lidt ked af. Hvor jeg troede lige, der stod en pælger her, så er det bare vores flotte totempæl.
Men nu tror jeg simpelthen lige, at jeg vil gå i gang med at bygge en mur rundt om den her by, som vi ikke har endnu. For jeg tænker, at det er meget godt lige at afgrænse den med en mur først. Okay, nu har vi så nogenlunde en mur rundt omkring den her by. Det ser fint ud. Det ser godt ud. Jeg besluttede mig for, at jeg vil faktisk gerne prøve at lave en indgang, der ligner lidt den fra Firgrove. Og jeg viser lige et billede af den her. Og der kan vi altså se, at der er sådan en slags gangbro, der går hen over en lidt stor indgang. Og så er der en klokke i toppen. Og det er jo perfekt, fordi sådan nogle klokker har vi jo i Minecraft. Jeg kan se, at taget er grønt ovenpå. Og der tror jeg faktisk, at vi laver det om. Og så laver vi den her by rød, så det ligner resten af vores by. Så vi bruger altså nogle røde nether bricks til det. Og så tror jeg egentlig, det ender med at blive fint nok, selvom at det ikke kan blive en nøjagtig kopi. Så derfor så har jeg lavet en inderside her, som ligesom skal være indersiden, som der var i Firgrove. Og der skal vi selvfølgelig også bare lige have dem her imellem, fordi så ligner det. Så ligner det simpelthen muren udenom. Er det her overhovedet lige? Det er der overhovedet ikke. Jeg skal også lige have en herover. Sådan der. Sådan der. På billedet, der var også sådan nogle porte, der gik ud. Eller hvad man siger, ikke porte. Nogle døre. Dørporte. Ved ikke, hvad kalder man det? Og der kan det godt være, at vi måske skal finde et andet materiale end lige dem her. Okay, nu har jeg prøvet at skifte ud med trapdoors i stedet for. Det synes jeg faktisk giver et meget bedre resultat. Det ligner faktisk næsten den port, der var på billedet, fordi der var også nogle striber her langs. Det er faktisk ret imponerende, så meget det ligner. Altså dermed ikke sagt, at det er det pæneste i Minecraft, men det ligner, vil jeg da i hvert fald sige. Så det synes jeg helt sikkert også, at vi skal have den anden side. Jeg skal bare lige minde dem om. Så vi gør det fra den her side i stedet for. Og så har vi egentlig nogle fine porte ind til den her by. Jeg ved ikke, om jeg også skal kalde den Firgrove her i Minecraft, eller om vi skal kalde den for, det ved jeg ikke, Monkeyby eller et eller andet. Hvad synes I? Skal den bare hedde Firgrove, eller skal den have et særligt navn, som er Minecraft-relateret? Okay, jeg fandt lige på noget mega smart, fordi jeg kiggede på billedet, og indgangen den har sådan nogle runde hængsler, eller hvad man siger, nogle runde håndtag, som man kan tage fat i for at åbne og lukke portene. Og så tænkte jeg, det kan vi også godt lave her, og så sætter jeg bare sådan nogle tripwire hooks i. Og så ligner det lidt meget minimalt, vil jeg sige, sådan nogle, som man kan tage, og så kan man bare lukke porten i, hvis der kommer fjender eller andre, der ikke skal ind. Okay, men nu skal vi til at have lavet den her lille gang hen over indgangen her. Og i den rigtige Firgrove, altså på billedet, der er gangen faktisk hen over selve porten, og så er der ikke noget herind. Men altså, porten er en blok bred, eller muren skal vi måske kalde det, er en blok bred, og så går det altså ikke. I stedet så tænkte jeg, at vi kunne føre den helt herover til, sådan så der ligesom er en lille bygning oven på det her indgangsparti. Det tænker jeg faktisk vil fungere bedre i Minecraft. Så jeg tror, at vi gør sådan, at vi fortsætter den her. Det kan godt være, at jeg kommer til at fortryde, at jeg bare placerer den på det her lag, fordi jeg kunne jo også have valgt at gøre det heroppe, og jeg ved ikke helt, hvordan det kommer til at fungere endnu, men jeg tænker, at jeg starter med at prøve at placere den her, og så ser vi, om vi kan bygge en bygning op på toppen af det. Det kunne da være mega fedt, hvis vi kunne det. Okay, det bliver den smalleste bygning i verden, det her, ikke? Men det gør ikke noget. Det gør ikke noget, og jeg tænker bare, at vi fortsætter porten op. Vi kunne også godt have bygget den herinde, men jeg tror, at det her, det vil se pænest ud i slutningen. Og nu støder vi faktisk lige på et problem, og det er, at vi ikke kan placere logs direkte på de her slabs, men så kan vi selvfølgelig bare lige udskifte den bagefter. Vi kan faktisk bare fjerne den her først, fordi så kan vi bare fortsætte den direkte op. Det er faktisk slet ikke et problem. Tre blokke høj, det tror jeg er fint. Og på billedet, der er der ligesom sådan en gang op på toppen, hvor der er et hegn for. Og det tænker jeg egentlig, vi kan visualisere ved at sætte en pind der, og så prøver vi lige at komme derop igen. Sådan her. Og så sætter vi egentlig bare et fence på, hvis vi har mere af det. Det har vi. Sådan der. Så ligner det alligevel ret godt. Man kan ikke rigtig se så meget ud over hegnet. Der burde måske have været mere plads i toppen, men jeg synes heller ikke, det skal blive for højt, det her. På billedet, der var altså en fast mur på den anden side, men jeg tror egentlig bare, at jeg gør det samme herover i den her side, som vi gjorde herover, fordi altså, hvis jeg bare skulle sætte plank, så tror jeg, at det ville blive alt for massivt for sådan en lille bygning, og det tror jeg ikke, jeg ville kunne lide. Og så gør vi egentlig bare det samme her. Så altså, det skal blive en reference, men ikke en kopi, fordi det er svært at sætte noget fra Star Stable ind i Minecraft. Okay, så det vi skal bruge nu, det er, at vi skal have et lille tag op på den her, og så skal vi have et lille tårn, eller hvad man siger, hvor der skal være en klokke i. Og et lille tag oven på det.
Og det er egentlig det. Så står der også nogle fine lampeting ude foran. Så nogle ting, jeg også, vi skal have. De kommer måske ikke til at ligne præcis, fordi der er en plante i den anden ende og sådan noget. Det er måske en lille smule svært at kopiere, men lad os se, hvordan det går. Det perfekte er i hvert fald, at det ligner, at den på billedet står på en slab, og det er rent faktisk en lanterne, der hænger fra, så det kunne nærmest ikke blive mere Minecraft-agtigt. Jeg får altid bygget mig sådan nogle akavede broer på vej hen til sådan et sted, og så sætter jeg lige et crafting table her. Det er sådan vildt mærkeligt. Okay, så hvis vi starter med at lave sådan en base af det her, så kan vi sætte ud fra enden, så kan vi sætte, ligesom vi har herovre, det her. Der er sådan en slab ude for enden, som ligesom afgrænser taget. Og den her gang tænker jeg bare, at jeg laver det af spruce. Det burde jeg måske også gøre hernede. Det ser måske en lille smule tomt ud. I don't know. Men lad os lige få det gjort i hvert fald. Og nu er det så her, at vi skal tage beslutninger. Og jeg tror simpelthen, at jeg tager beslutningen om lige at finde midten først i hvert fald. Og så tror jeg faktisk, at jeg vil lave de her pinde op af cobblestone fence, fordi at vi har jo noget cobblestone hernede i hegnet. Jeg synes måske, vi skal have mere af det ind i. Så vi laver lige nogle baser her, som de kan stå på. Ja. Det bliver rigtig godt det her, det er jeg sikker på. Semi-sikker. Så prøver vi bare at lave 4 pæle her. Og der skal så et tag oven på dem. Og under det tag, der skal simpelthen være en klokke. Hvordan gør vi det her, Bas? Okay, jeg har en idé. Vi stiller os op på den her. Jeg tager aldrig nogensinde stiger med, eller stilas, eller noget som helst. Jeg bygger mig bare op på de blokke, jeg nu har, og det er faktisk lidt irriterende. Men det er nok mest, fordi jeg ikke husker det. Men så skal vi selvfølgelig også have taget af den her farve. Hvad? Det er jeg ikke sikker på, jeg er kæmpe fan af. Men lad os se, hvordan det ser ud, og så kan vi altid modificere på det bagefter. Når vi har bygget forkert 50 gange, fordi jeg ikke kan ramme. Sådan her. Og der skal være en eller anden slags tag her. Så hvis vi sætter... den der vil jeg gerne have der. Den der vil jeg gerne have der. Så vil jeg faktisk gerne have sådan en på toppen. Det ved jeg ikke rigtig, om jeg kan. Nej, ved I hvad? Så gør vi sådan her i stedet for, og så sætter vi sådan en her på toppen. Er det ikke fint? Så skal vi bare klokken ind. Så! Ej, jeg troede, den havde fået stativet med. Det havde den slet ikke. Så vil vi bare sige... Der er ikke nogen, der hører det. Lad os lige få noget gulv i det her loft, som er loft i gulvet eller et eller andet. Loft i loftet. Skal vi også have noget hegn imellem her? Det synes jeg næsten, men hvordan gør man det? Kan vi bare... Ja. Det her, det kan vi godt. Det ser faktisk pænt ud. Så har vi klokke i. Og så er det nat. Lad os lige smutte ned og kigge på, hvordan det ser ud. Okay, det ser sådan her ud, men jeg tror faktisk lige, at jeg vil sammenligne det med, hvordan det ser ud. Jeg bliver så bange for ham der hele tiden. Han står hele tiden og larmer og peger. Lad være med at pege. Nå, jeg vil sammenligne det med, hvordan det ville se ud, hvis det var spruce fence i stedet for. Okay, det her det er måske heller ikke en perfekt løsning, men så kan vi til at tænke på, om vi ikke bare kunne blande det, sådan, så det ikke blev sådan en helt massiv sten og helt massiv træ. Så hvis vi bare laver bunden af sten, der ville jeg egentlig gerne have blandet det, sådan, så det kun var sten i hjørnerne, men det kan man ikke, fordi hvis man gør det, så sker det her. De vil simpelthen ikke connecte sammen. Og det er altså lige en lille forbedringsting til jer, Minecraft. Så kunne I godt lige tage at gøre sådan, så det gjorde de, fordi så kunne vi bygge sådan, som vi gerne ville have det her. Og det kunne være dejligt. Lad os lige se, hvordan det her ser ud. Det er helt sikkert bedre end før. Det synes jeg i hvert fald, at det er. Altså, om det ligner Fairgrove, det kan man måske diskutere. Og det kan man gøre lige så længe, man har lyst til. Men altså, jeg synes, det er fint. Der er lige en cobblestone deroppe, jeg skal have fjernet. Men ellers så synes jeg faktisk, det er cool nok. Okay, jeg har lige forvildet mig ind på min lille singleplayer-verden, hvor jeg tester ting. Og jeg har så fundet frem til et lampedesign, som måske er det, der ligner mest. Men det er nok ikke lige det, der er pænest. Der er simpelthen en plante, der hænger ned fra her, men i Minecraft ser det jo fjollet ud. Og så synes jeg også, det ser fjollet ud, at den stopper der, og den sådan... Ja, det er dumt. Så derfor så tænker jeg, at måske vi prøver at lave sådan noget som det her i stedet for, hvor det er en lille smule mere symmetrisk, og hvor der er mere lys, fordi jeg elsker lys. Men den har stadig det her træ, og så har den det her cobblestone i bunden, den har stadig lanternerne, og den har stadig det her fine ting, som godt kunne ligne det der fra det rigtige billede. Og på billedet, der står den jo sådan her lige ved siden af indgangen. Men der er faktisk kun en på den ene side, men jeg kunne godt tænke mig, at vi havde en på begge sider. Måske en, der skal stå helt herude. Ja, lad os prøve det. Så bygger vi bare en på begge sider. Og sådan her kom den så til at se ud. Jeg ved ikke, om den er en lille smule lavere end inde på min singleplayer, men jeg synes faktisk, at det her, det ser bedre ud.
Det kan også meget let gå hen og blive for stort, og det vil vi helst ikke ud i. Okay, men stien ind til byen, den skal jo være af cobblestone, fordi det er sådan, det ser ud på billedet. Og så har jeg sat nogle lukkehegn herinde, og jeg tror ikke, at de kan gå ud igennem dem. Det håber jeg i hvert fald ikke. Ellers så må jeg bare sætte noget hegn, og så må jeg smadre det hver gang, jeg skal ind. Men jeg tror simpelthen, det bliver en super hyggelig by, det her. Jeg glæder mig virkelig til at se, hvad vi finder ud af. Vi får selvfølgelig ikke bygget det hele i dag, og jeg tror ikke engang, at vi når at få bygget et hus i dag. Vi har nemlig også lidt andre ting, vi skal. Men jeg tænker, at vi skal have lavet en indgang til det her hus. Eller til den her by, hvor at vi kan skubbe de her pillagers ind, fordi at de, i de fleste tilfælde, der skal vi jo faktisk have dem med helt over fra vores maskine, der vi byggede i sidste episode, som er herover. Og så skal vi have dem hele vejen deroverfra og herind. Og det er svært, fordi man skal op ad bakke, og jeg tror, at den eneste måde, vi kan transportere dem på, det er i både. Og både kan jo som bekendt ikke sejle op ad bakker. I stedet så tænker jeg, at vi laver en vandelevator, som går ned, og så på de forskellige lag, jeg skal have dem med fra, vi laver en her, og så laver vi en derovre fra. Der kan vi simpelthen lave en gang hen til den her elevator, hvor at de kan komme op i. Og jeg tror godt, at man kan gå direkte ind med en båd i en vandelevator, og så burde den sige, og så er den simpelthen op på toppen. Men altså, jeg er ikke helt sikker, men jeg tror godt, det kan lade sig gøre. Hov, skal vi egentlig ikke vende dem her om? Jo! Det er meget bedre det her. Hvorfor tænkte jeg ikke på det? Sådan. Men lad os lige til at starte med at lave en, hvor vi kan få ham her, den lille her pegefinger, ind i habitatet, skal vi næsten kalde det. Ligesom i Planet Zoo, der har vi buer, som hedder habitater. Det er måske ikke så velset at kalde sådan nogle mennesker som ham her for dyr, der skal ind i et habitat. Men altså, helt menneske er han ikke, vel? Han er helt grå i huden og sådan noget. Han ligner næsten en vampyr. Der var faktisk også en, der foreslog, at han skulle hedde Dracula. Det kan være, der er en af de andre, der kommer til at hedde det. Okay, nu vil jeg faktisk sige, at jeg har lavet sådan en rimelig massiv plan. Og det er simpelthen bare, at der er et hul i jorden, og så er der vand dernede. Så kan vi sejle hen i vandstrømmen, som der dog er en lille smule modvind i. Men jeg håber, vi kan komme derind alligevel. Og så skulle den ellers bare ploppe vores lille ven op der. Og jeg har ikke testet det, fordi jeg tænker, at hvad kan gå galt? Kan der gå noget galt? Så skulle det være, hvis han tog fall damage, fordi det bare siger vum, fordi han bare flyver så højt op. Jeg tror ikke, der kan gå noget galt, men altså, lad os lige prøve det. Kan du sætte dig i båden? Den er dejlig behagelig, og der er røde sæder i. Der er ikke noget i overhovedet, men nu er han i, og vi skal simpelthen have ham ud fra det her kedelige sandstone fængsel, som jeg har bygget på et eller andet tidspunkt, hvor jeg har haft manglende kreativitet. Så, nu er vi ude. Kan jeg så sætte mig ned i båden med her pegefinger? Det kan jeg faktisk godt. Okay. Nå, venner. Hvad kan gå galt her? Absolut ingenting. Lad os gå ned. Sådan. Og så skal vi bare lige ud. Det er lidt svært at stige op aflands. Så kommer vi hele vejen herover. Ja, ja. Prøv lige. Au! Og lidt kunne der godt gå galt. Men vi overlevede. Undskyld, har pegefinger. Okay, der skal vi altså lige have fikset et eller andet, så vi ikke får... Wow. Han flyver højt. Jeg vil gerne slå ham ned fra... Ja. Så er det meningen, du lige skal skubbe dig selv lidt ud, ikke? Ja. Så, her pegefinger, det her det er dit nye hjem, og du bor her. Du har en hel by helt for dig selv indtil videre. Du har bare ikke lige noget hus endnu. Men det får du på et tidspunkt, og det lover jeg dig. Du skal nok få et hus. Eller 10. Måske kan du få 10 hus. Men indtil videre, så har du en by. Med en fast mur. Og jeg håber ikke, at du kan... Altså, hvorfor peger du stadig? Jeg har fået at vide, når jeg går væk fra dig, så peger du ikke mere. Okay, han er simpelthen bare født til at pege for evigt, ham der. Han er en rigtig pegefyr. Men det er også derfor, han hedder herre pegefinger, ikke? Der er hul i den her væg. Sådan der. Så det er en næsten sikker plan. Altså, der er lige det der, at man måske får hugget hovedet af på vej op. Men altså, det er da til at arbejde med, når man får en rigtig sød fyr op i sådan en rigtig flot by, som vi får bygget her. Det kan da, altså... Det er da hyggeligt. Men i Star Stable, der lige her, når man kommer ind fra Firgrove, der står en trailer sådan heragtigt. Det er et lidt småt størrelsesforhold i forhold til derinde, ikke? Og vi skal lige have den her søjle væk. Den hører ikke til. Sådan der.
Og her der er så en stald, og det var derfor, jeg tænkte, at vi godt kunne have vores lille opgang her. Så kan jeg bygge en lille stald rundt om. Men der kommer altså ikke til at være heste herinde, fordi der har vi jo netop Trendnecks stald. Eller det kan godt være, at vi skal have et par heste, det ved jeg ikke. Hvad siger du her, pegefinger? Skal du have heste? Der lå op! Oh my god. Havde jeg seriøst glemt at lukke porten, og så var han på vej til at flygte? What? Er den anden port lukket? Den er lukket. Ej, det kunne godt være, at jeg skulle have dobbeltporte, bare for en sikkerheds skyld. Men selvfølgelig, hvis jeg glemmer at lukke den ene, så glemmer jeg nok også at lukke den anden. Nå, men her pegefinger, du har simpelthen en hel by helt for dig selv. Er du ikke bare glad? Du har slet ikke behov for at komme herud. Der er kedeligt herude. Ja. Det er en dejlig by. Jeg er glad for, at du står og vinker farvel til mig. Ja, hej hej. Sådan. Så er han derinde, og han bor der. Og vi skal selvfølgelig have bygget flere huse. Jeg glæder mig til det. Eller flere huse. Vi har ikke bygget nogen huse indtil videre. Men vi skal helt sikkert have bygget huse i den her by. Og det bliver super fedt, tror jeg. Og så skal vi bare have en masse af ham der gående indenfor. Og det er nok ikke lige alle sammen, der kommer til at have banner på hovedet. Og han står og vinker til os. Skal man love? Nå, hvor er han sød. tåbelig fyr. Så lukker vi lige den her til igen. Fordi jeg tænker ikke, det er den, vi kommer til at bruge fremover. Okay, men nu er vi også færdige med at gøre ting for her pegefinger i dag, fordi jeg har nemlig været rigtig, rigtig, rigtig produktiv og lavet noget mellem videoerne. Det er altså ikke lige hver gang, det sker, men det har jeg fået gjort i dag. Jeg har nemlig, eller ikke i dag vel, det er et par dage siden, men jeg har fået bygget 2 safirbuer, og så har jeg egentlig bare ventet med at finde dyr til, at jeg skulle optage det, fordi jeg vil gerne have jer med til at se det jo. Og så har jeg simpelthen gjort nogle nametags klar, og så skal vi simpelthen have nogle nye dyr i safirbuerne. Og det er 2 personer, som ikke selv har givet et ønske om, hvilket safirdyr de vil have, så derfor så har jeg simpelthen valgt for dem, og den ene, den er hernede. Det kunne enten være den her kat, eller den gule kat her. Og vi har faktisk også en anden slags, den der, den er også ny, tror jeg. Men den gule kat kan jeg allerbedst lide, så lad os tage den med op. Kom lige, miss. Og det andet dyr står faktisk dernede i forvejen, så det er nemt. Okay, katten kommer ikke med. Jo, den er der. Den er her. Så vi skal bare herned. Det er så nemt med kattene, fordi altså, man kan bare sætte dem til at rejse op, og så kommer de bare med. Hvis døren er åben, i det mindste. Kom nu. Ja, miss. Kom nu, du kan godt. Ellers så tror jeg faktisk bare, den teleporterer. Skal vi prøve sammen, den gør det? Hallo? Hallo? Der var du jo. Okay, vi skal selvfølgelig som altid helt ned i den anden ende. Og jeg kan faktisk se vores andet dyr. Nej, det var sandstone. Derover står et af de andre dyr. Der er 2 af dem, ikke? Men vi starter bare med den ene. Nu er katten væk. Kat! Jeg tror simpelthen, det går nogle gange, når jeg skal ned ad den her gang. Så går det lidt for stærkt, og så kan kattene ikke følge med. Og så når de ikke kan se, hvor jeg bliver af, så TP'er de altså ikke. Hallo. This way. Det burde ikke være så svært. Okay, så katten kommer ind i det her bur, fordi der er noget vand, så risikerer vi ikke, at den lige pludselig går ned i vandet, fordi den kommer alligevel til at sidde ned. Men hallo. This way. Så. Okay. Så er den simpelthen inde, så skal vi bare lige beslutte, hvor den skal sidde. Måske skal den endda sidde ned i vandet. Kan den det? Oh, det kan den ikke lide. Så hopper den op igen. Okay. Så kan du måske vende den her vej? Jamen, jeg vil sætte pris på det, det vil jeg altså. Og måske endda lige i midten. Sådan der, og så vender den her vej igen. Ja? Jo, det er sket. Okay, jeg glemte lige nametagget, det skal vi altså også lige have. Det her, det er Stellas vilde verden, og der er din kat sæt derned. Okay, så Stellas vilde verden er klar, og så skal der lukkes af. Så skal vi også have vores lama, og den er herover. Så hvis vi lige tager den med herhen først. Kom, this way. Nej, ikke den anden. Nu skal vi til det igen. Altså, du er simpelthen kongens efterfølger, mand. Okay, hvis lama, du lige går herind. Og lama, du ikke går derind. Så lukker vi lige af her. Så. Så tager jeg snoren. Nu er de simpelthen skilt for evigt. Nå. Det her, det er Jonas Victor. Og du får simpelthen en flot lama. Men jeg tænker også, at den skal have et gulvtæppe på. Og jeg har 2 muligheder, som jeg tænkte ville være en god idé. Enten det hvide her, fordi der er både rød og grøn i, som passer til det her. Eller også det røde. Og ja,
Umiddelbart, der vil jeg sige, at det grønne, eller det vil sige, det hvide, ikke, det passer bedst til. Så lad os tage det. Det ser super godt ud. Og sådan fik vi 2 nye safirdyr i dag. Og det er simpelthen fantastisk. Hvad laver den torch der? Jeg skal ind og fjerne den der torch. Jeg tror, det var fordi på et tidspunkt skulle jeg have bambusen til at gro, og så groede den ikke, og så var jeg nok lidt nødt til at sætte en torch. Sådan. Det ser godt ud. Men nu er vi desværre nået til det kedelige tidspunkt i videoen, eller måske det mest spændende alt efter, hvad I synes, hvor vi skal op og skrive i dagbogen. Det er sjovt, fordi det er sjovt at skrive i dagbog, men det er kedeligt, fordi det betyder, at videoen snart er slut. Okay, jeg prøvede lige at flyve op fra min Sofia-so, og så kan vi til at flyve op i loftet, og nu står jeg her oven på lampen, og det synes jeg selv er lidt cool, så jeg synes lige, at jeg vil vise det frem. Men, wow, der var altså lidt langt op, eller lidt langt ned. Og alt afhængig af, hvordan man ser det. Men vi skal ud og skrive i dagbogen, og den tager vi lige her. Episode 23. I dag gav vi her pegefinger et navn, og så startede vi projekt Byg Furgrove fra Star Stable, hvor det er meningen, han skal bo sammen med sine venner. Derudover mødte vi nogle nye safirdyr. Så det var simpelthen episode 23, og jeg håber, at I har nydt at se med i den her episode 23 af Pontus Plus Plus serien. Hvis I kunne lide videoen, så må I super gerne smide den et like, og hvis endnu ikke I subscriber til min kanal, så håber jeg, at I har lyst til at gøre det, og så ses vi ellers bare i min næste video. Hej!